God aften, mine damer og herrer. Det er min stor fornøjelse, at vi nu kan præsentere dokumentarkortfilmen 2 Liv, produceret af Baby Productions. Det er ikke tilladt at videooptage under filmen, og jeg bedes venligst slukke jeres mobiltelefoner. Læn jer godt til rette og nyd filmen. Vores film handler om 2 kærestepar. Det ene par bestående af Laura Hansen og Mads Larsen, og det andet par bestående af Christine Fransen og Peter Holst. Disse 2 par har et helt normalt liv. De ser tv, tager på romantiske dates, de dyrker sex, mere end til vanligt, meget mere. Sex, ja, og mere sex. Men en dag får begge piger det rigtig dårligt. De kaster op, og de ved ikke hvorfor. Laura leder fortvivlet efter en pille, men falder så over noget. Det er et bind. Hun er gået over tid. Hun leder efter en graviditetstest. Hun er gravid. Lige så er Christina. Begge piger er godt klar over, at deres parforhold ikke er seriøse nok til, at de vil kunne håndtere at få et barn. Så de spørger til råds hos deres læger. De står nu mellem 2 valg. Abort eller adoption. Christina er sikker på, at hun ikke vil sætte et barn til verden, som hun ikke kan få lov til at beholde, og vælger at få en abort. De næste par uger er hun ikke sig selv. Hun er sulten hele tiden. Hun har hovedpine og humørsvingninger, og hun har det rigtig dårligt. Men efter et stykke tid er hun kommet sig igen. Laura vil ikke dræbe et uskyldigt spædbarn, så hun vælger at fuldføre graviditeten og bortadoptere. Hun går igennem en hård fødsel, og hun får ikke engang lov til at holde sit barn. 20 år senere har Christina og Peter et lykkeligt liv. De har fået en sød lille pige ved navn Mille, og de har købt kaninen Barsa. Laura på den anden side er stadig ikke kommet så over tabet efter at have bortadopteret sit barn. Hun er nu en social taber på alkohol og stoffer, og kort tid efter adoptionen blev hun forladt af Mads.